gerne byde velkommen til Maria Bager Olsen fra Møller. Maria, hun er en sand pioner inden for CCS og koding af CCS. Du var en af de første, der fra nu år gjorde det, som vi kender til i hvert fald. Og ikke bare gjorde det, men gjorde det sådan helt manuelt koding. Det vil Maria fortælle meget mere om, så hvad giver jeg med dig over det? Jo, mange tak. Og tak fordi du måtte komme. Jamen, som sagt, jeg hedder Maria, og jeg kommer fra Slotmøller. Og Slotmøller er en rådgivende ingeniørvirksomhed, og vi har sådan set alt inden for byg. Vi laver både renovering og nybyg, og inden for det laver vi alle installationer og alle konstruktioner. Der har vi også noget anlæg og sådan noget. Det er ikke det altid, så det er ikke så interessant. Det jeg gerne vil fortælle jer om lige i dag, det er først så vil jeg præsentere en case, hvor vi anvendte CCS. Så vil jeg fortælle lidt om, hvordan vi kodede modellen i den her case. Så vil jeg komme lidt ind på, hvordan vi fik hjælp af Conego, fordi som Jesper lige fortalte, og så var vi på det helt vildt første, hvor vi faktisk benyttede os af den første høringsudgave, der har været. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad vi synes, der var godt, og hvad der kunne forbedres, og til sidst, jamen, hvordan skabte det værdi for os. Og hvilket case-studie er det så, jeg fortæller om? Det er modernisering af laboratoriefaciliteterne på Syddansk Universitet. Og det var sådan, at de havde en lang bygning, som de har delt op i 5 etaper. Og det her, det er den første etape. Og det man gør, det er, at man river alt inventar ud af bygningen, og så opdaterer man alle laboratoriefaciliteterne og alle installationerne til, at de lever op til dagens standard, så man kan få nogle bedre forskningsfaciliteter. Så det her projekt, det handlede allermest om, det var installationer. Så var der en lille smule konstruktioner indover det, fordi hvis man slog 2 laboratorier sammen, så skulle man nedlægge væg, eller man skulle lave døre. Så det er det primært, det helt store, det var ikke for installationen. Og det består af en første sal her, så er der stueetagen, og så til sidst hernede, der er nogle kælder. Og hvem var det så, der var på scenen? Det er Bygst, der er en bygherre, og det var en totalrådgivning, så de hiver den her Sigskov, der vinder opgaven, som så får ingeniør Rumbarde med, og så er vi i Slotmøller underrådgiver til ingeniør Rumbarde. Og de laver ventilation, og vi laver så konstruktioner, VVS og el. Og alt hvad der skulle bruges, det var så de her 3 fag. Og hvornår har alt det her fundet sted? Jamen det er bare fra hele sidste efterår faktisk. Og så nu er de i gang med at blive bygget. Og hvad var der så af projektforudsætninger i forhold til IKT-bekendtgørelsen og i forhold til IKT-aftalen, som vi havde og var underlagt? Det var, at alt skulle 3D-modelleres i bygningsobjekter, og så skulle tilbudslisten, den skulle baseres på mængder. Og udover det, jamen, så skulle alt, hvad der var i den her tilbudsliste, det skulle klassificeres efter CCS, som har høringsudgaven på det her tidspunkt, fra marts, som er den første. Som sagt, det var alt, hvad der skulle kodes. Og det var alle fagmodeller, det var hele projektet, der skulle kodes, og det, som vi stod for, det var så igen konstruktioner, VVS og el. Og hvordan får vi så kodet hele den her model og projekt? Jamen, vi startede med først at lave en tilbudsliste. Normalt plejer vi i hvert fald at gøre det, at tilbudslisten, det er noget, der kommer lidt til sidst, når man skal i gang med at lave de her beskrivelser og sådan noget. Men fordi der ikke var noget digitalt værktøj, og der var ikke noget, vi sådan ligesom kunne hente hjælp, så var vi nødt til at finde ud af, hvad kunne, altså vi skulle strukturere det her, hvad kunne vi, så vi ikke skulle, slå alt op, fordi vi har siddet og slået det hele op. Så vi startede med at lave tilbudslisten, så vi fik hurtigt den frem i processen. Så klassificerede den med at slå op på Conego Classification på nettet, og så søge i databasen, og så klassificerede den tilbudslisten. Og når hele tilbudslisten, når nu vi mente, at nu har vi brainstormet, at vi har fået det hele med, og vi har fået klassificeret det,
Så gik vi i gang med så at klassificere de bygningsdele, der var inde i modellen. Så kom der sådan lidt, okay, vi glemte lige den her ene ting, og sådan noget, den skal vi også lige have. Og så tjekkede vi op igen med classifications, og så kodede vi den. Var der så nogle klasser, fordi det var jo høring, var der så nogle bygningsdele, vi ikke kunne finde? Så skrev vi til helpdesken, det vil jeg komme ind på lidt senere. Så skrev vi til den, og så fik vi hjælp derfra. Så har vi fået puttet klasser, altså de her 3 bogstaver på, fordi vi var nede i komponentniveau for det meste. Men for at vi kunne bruge det her værk, altså bruge CCS'en til noget, når nu vi havde lavet det, så kunne vi lige så godt gå i gang med identifikationen også. Så vi gik ind og lavede løbenumre, og på det her tidspunkt har vi jo stadig ikke noget elektronisk værktøj. Så vi aftalte internt i projektgruppen, altså så reserverede vi nogle numre, sådan så alt, hvad der havde med konstruktioner at gøre, de hed noget med 100. Alt, hvad der var med VVS-afløb, de hørte under 300, og så videre derhen igennem. Og det her var egentlig, de her numre blev egentlig bundet op på den måde, vi også fra Bygsts side skulle navngive vores tegninger. Sådan så der var sammenhæng mellem selve det tegningsnummer, vi nu havde, og så var for et løbenummer, vi havde. Og det kan man jo sådan set tage med sig til nye projekter, hvor der er digitalt værktøj, fordi løbenumrene er projektspecifikke. Så den her arbejdsmetode kan man sådan set godt tage med. Det vi så gjorde rent praktisk, for nu har vi fået puttet det her ind på vores tilbudsliste og sådan noget. Hvordan får vi det over i vores model? Fordi Revit, vi arbejder med Revit, og fordi Revits familier, de består af nogle familier, du kan gå ind selv og redigere i, men så er der også nogle systemfamilier, hvor man ikke kan få lov til at gå ind og arbejde i. Så var vi nødt til at gå ind og lave et projektparameter. Så vi oprettede i bund 3 projektparametre. Et for prefix, et for altså selve klassen, de her bogstaver, og så for løbenummer. Og så havde vi ligesom dem, som vi kunne udfylde i vores projekt. Så gik vi ind, og så lavede vi et skema, hvor vi egentlig hængte ud på selve de objekter, der var inde i modellen. Så skrev vi alle de her koder. Så vi havde tilbudslisten på den ene skærm, og så havde vi dem her på den anden. Og vi fik udfyldt også med typer og med løbenummer, så vi fik det struktureret. Og det I kan se her, det er alle dem her, det er Aluplex-rør, og de har gav løbenummer 350. Og så kan man så sige, jamen hvorfor har du så mange, når du har forskellige diameter? Men det er fordi diameter, det var en egenskab. Så det er noget, der kommer til over i de her egenskaber, vi putter på. Men selve røret, det er et Aluplex-rør, det er en type, så derfor så har det samme løbenummer altså. Så kunne vi så gå ind, og det er bare for at vise, at nu har vi trykket på et rør, ja, så kommer de sådan set hernede under Identity Data, og så kan man se, hvordan vi har fået klassificeret rør. Og sådan var det for alle sammen. Fordi det var manuelt, så sad jeg og brugte 2,5 uger på bare at slå op og klassificere. Så det er rigtig godt, der er kommet sådan et værktøj, skulle jeg så sige. Nå, men nu har vi fået modellen og tilbudslisten klassificeret. Så for lige, at vi kunne slå en krølle på halen til sidst, jamen, så puttede vi det egentlig over i vores beskrivelser også, som jo var BIMS-beskrivelser. Og det er normalt klassificeret efter SFB. Der udskiftede vi den altså til CCS-kode, så her kan man se også et hul. Forskellige typer af huller. Det her, det er så den endelige tilbudsliste. Fordi vi jo så, efter at vi har fået klassificeret det her og alle de her typer, så træk vi vores informationer ud af Revit og puttede dem over i tilbudslisten, så vi fik tilbudslisten udbudt på mængder herovre med en tilhørende klassifikation. Og så fordi det skulle gå en lille smule stærkt, og man kvikke lige vil opdage, jamen, så mangler der faktisk et procenttegn foran her. Men sådan er det, når man arbejder, og det ikke er digitalt, men det er manuelt, så sker der sådan nogle fejl her. Men det er der heldigvis ikke så mange, der har proppet sig over. Hvad gjorde vi så, når nu vi sidder her, og vi slår op, og der er bare nogle ting, man ikke kan finde? Og det var fordi det var høringsudkast. Så brugte vi den her helpdesk-funktion hos Conego rigtig, rigtig meget. Jeg har en længere dialog med Søren Spile, hvor man simpelthen går ind her, og det fungerer meget fint.
skriver, hvad det er, man har spørgsmål, hvad det er, man ikke kan finde, og hvad gør jeg nu? Man kan eventuelt lede efter lille bilag, den er lige der, med en tegning eller et eller andet, og siger, hvad sker der lige her, og hvad gør jeg, eller sådan noget. Og det er så et eksempel. Og I kan se her, der var mange ting, eller der var nogle ting, jeg ikke kunne finde af VVS-ting og sager. Jeg er konstruktionsingeniør, så det er ikke alt af det her, jeg heller lige forstår, men jeg lærte at bruge de her synonymer og det ene og det andet. Det fungerer til gengæld rigtig fint. Men der var alligevel nogle ting, jeg ikke kunne finde. Så jeg skrev til Søren. Og så særligt den her axial komponent, eller kompensator og rørkompensator. Den var i høringsudgaven. Den var sådan set ikke med. Og så havde vi en lille dialog om, jamen, hvad gør vi så, det ene og det andet. Og så delte vi den så op på fordi det jo hele er funktionsbestemt, jamen, så gav vi den et enkelt bogstav for et VVS-system, og så gav vi det spørgsmålstegn for resten. Og jeg ved, at det her det er kommet med i de nye udgaver af dem, som man sidder og arbejder med i dag, så derfor er det her problem løst. Men fordi vi havde det her samarbejde med Konico, altså ellers har de jo, hvis ikke jeg har indrapporteret det her stykke, altså det her problem, jamen så er det jo aldrig kommet med ud i de nyere udgaver, der er kommet af det. Så derfor er det et rigtig godt værktøj til hele tiden at udvikle CCS og få det til at blive meget, meget bedre. Det er klart anbefales, også fordi det hjælper dig selv i den sidste ende. Og så, jamen, hvad var godt? Databasen, Konico Classification.dk, fungerede rigtig fint. Det fungerede rigtig fint med alle de her synonymer, der er. Netop sådan en konstruktionsingeniør som mig, der bliver sat til at klassificere noget VVS, jamen, så må jeg jo bare søge på en kompensator eller en ventil, indtil jeg finder den rigtige ventil, der passer inden for alle de her installationer. Og der var en hel liste, og det var bare at gå igennem, og det fungerede faktisk. Så når man vender sig til det, så den her struktur med det, som i dag hedder funktionelt system, teknisk system og komponenter, det fungerer faktisk godt, når man lige lærer at acceptere, at det ikke er en struktur, eller det ikke er et hierarki, men en struktur, hvor du skal gå ind og at en komponent ikke nødvendigvis har det samme startbogstav, som det delsystem, det skulle blive til. Og det må man acceptere, fordi at det er funktionsdefineret i stedet for hierarkidefineret. Og når man så lige har lært det, så giver det faktisk rigtig god mening at bruge de her komponenter. Det, der så kunne forbedres i forhold til det, vi sad med, og meget af det er blevet forbedret allerede, jamen det er, at der godt kan være flere synonymer i databasen. Netop et lille eksempel med, at vi mangler de her kompressorer, der ikke var der. Den kunne jeg overhovedet ikke finde frem til. Det var det, jeg søgte på de her synonymer, og der kom en masse forslag, men var der alligevel ikke. Men mange andre gange, der fungerer de her synonymer altså rigtig, rigtig godt. Og netop når du ikke lige ved, at en døråbning, det kan være et hul, eller det kan være noget andet, jamen, så søger du på døråbning, og så dukker pladsen op for hullet alligevel op, og så giver det god mening. Det, der så også godt kunne mangle, som jeg ved, der er kommet, det er, at der kunne komme eksempler fra alle fag. Vi sad jo der med en høringsudgave, og vi var lidt på bare bund, og ikke nogen af os, der havde prøvet det her før, og vi kunne godt bruge sådan en, hvordan klassificerer jeg lige den her dør for eksempel, eller hvordan gør jeg lige med det her. Og der kunne det være rart, at der var nogle eksempler og noget, man ikke kunne slå op i. Det er der ved at være stort. Og så var det, jeg forsøgte at sige før, at vi godt kunne tænke os alle de her komponenter, de kom ud. Men det var igen, fordi vi var med i noget udvikling, og vi var nogle af de første, der prøvede det. Og så er det altså træls at bruge næsten 3 uger på at sidde og bare skulle slå. Så Spine, det fungerer, og det er hjælper en stor del af det at få det klassificeret automatisk, i stedet for, at man skal sidde og slå det. Og hvad skabte så CCS og værdi for os som rådgiver? Jamen, vi fik lige pludselig et helt struktureret hovedprojekt på en anden måde, end vi har haft før. Netop fordi, at vi var nødt til at få tilbudslisten op helt i start af projektet. Og så det gjorde, at vi vidste, hvad målet det var.
Vi vidste, at vi ikke skulle lave mere end det, der nu stod i den her tilbudsliste, og sådan set også det, der står i beskrivelsen. Og det har også gjort, at selvom entreprenørerne de ikke helt lige kunne forstå, hvad de her klassifikation var ude i den ene side, men det gav mening for dem, og så stadig, at de lige vendte sig lidt til, at det her det var på mængder, jamen så gav det mening for dem, at det var stadig altså, struktureret, og det fungerede. Og de skal så levere drift og vedligehold, der også er klassificeret efter CCS. Så hver gang de går ind og laver en ændring af spæd eller noget, jamen så skal de også ind og være CCS. Ja, det var det. Nogen har spørgsmål? Ja. Nu siger du, at I brugte den første udgave af klassificeringen, så stadig retvisende i forhold til de nye udgaver. Der er jo nogle af dem, der er ændret en smule. Der er nogle af dem, der er ændret en smule, og det gør også, at vi er nødt til at tjekke vores klasser igen. Ja. Men mit indtryk er, at det er en stor del af det, der vi kan genbruge. Ja, det tror jeg. Netop sådan en som den der manglede helt. Jamen, den er vi jo selvfølgelig opmærksom på. Den går vi jo ind og det er jo klokkeklart, den skal rettes. Men der er også nogle af de andre, vi bliver nødt til at gå ind og modificere lidt. Ja. Ja, men samarbejde med de andre, det fungerede fint. De var lige så disciplinære som jer. Altså med... Ja, det synes jeg faktisk, ja. Men det var også fordi, at vi netop gik ud og lavede, altså man kan sige, selve klassen og studenter. Jamen det er jo det samme, om du er arkitekt eller konstruktionsingeniør eller VVS'er. Men der, hvor den ligesom ligger, det er på løbenummerne. Hvad nu, hvis jeg kommer til at tage et løbenummer, som ventilationsingeniøren skulle bruge? Fordi det kan jo godt være, at de lige pludselig har et eller andet rør. Og der var det, at vi gik ind, og så styrede vi den hårde hånd med de her løbenumre og sagde, jamen, VVS holder sig til 300. Ventilation, de holder sig til 400. Og så kom vi ikke på den måde ind i hinanden. Man kan så sige 300, fordi det her er forholdsvis det er et stort projekt, måske ikke kvadratmetermæssigt, men rent installationsmæssigt, fordi der er så mange installationer, der er ret installationstungt. Så er 3 decimaler måske ikke, vi kunne godt gå 4. Nogle steder, andre gange, så holdt det slut egentlig fint til. Ikke? Men hvis man går tilbage for eksempel og kigger på inden for el med tavlerne her, så kan I se, at vi har brugt rimelig mange cifre eller tal på at holde styr på vores tavler, og så er det så heldigt, at der så ikke var så meget andet, fordi ellers så var vi ramt rigtig meget af problemer. Så CTS'en den skubbede ligesom. Men alle de her løbenumre, de blev også aftalt ud fra den her tilbudsliste, vi fik allerede i starten. Så vi havde sådan set, vi vidste nogenlunde, hvor mange tavler der kom, for eksempel, og så lagde vi lige noget til, for at være på den sikre side. Så altså, det gik fint nok. Koordinering var svaret på spørgsmålet. Ja. Jeg har lige en mere. Jeg blev mærke i, at du sagde, at I så også efterfølgende brugte som tegningsnummer. Ja. I forhold til at bruge BIPS A104, eller det system derinde, så valgte I at bruge det der. Ja. Og det er så for at få en ensartethed? Eller? Det var for at få en ensartethed, og det var også for, man kan sige, inden for VVS, jamen, der arbejdede vi jo, altså der snakkede vi jo om rammeudtegning 351 her, og det ene og det andet. Og så gav det mening, at der var altså netop en genkendelighed i løbenummeret. Så men man kunne sagtens, altså vi kunne godt, og det kan godt være, at vi gør det i et andet projekt, bruger BIPS's oplag, eller det kan også være, at jeg ved, Spine laver, den genererer selv løbenummer og holder styr på det. Jamen, det vil jo være oplagt, så behøver jeg ikke engang at sidde og tænke. Så er risikoen for, at jeg laver fejl, så er noget mindre, og det kan jeg godt lide. Så. Ja. Flere spørgsmål?
er flere, så skal vi jo ikke holde jer her. Så, så vil jeg bare sige tak for jer.